overfaldet af 2 tysktalende røvere i deres hjem på Brohovedvej. Røverne forsvandt med nøglerne til parrets bil og med nøglerne til deres guldsmedeforretning. Kort efter gik alarmen til forretningen, men den var sikret med en røgkanon, så røverne valgte at flygte, og de er stadig på fri fod. Vi bliver lidt dernede i grænselandet. En gruppe tyske taxachauffører blokerede i dag grænsen ved Padborg i protest. De mener, at en af deres kolleger er fængslet i Danmark på forkert grundlag. Den tyske chauffør skulle køre 3 passagerer fra Flensborg til København, men ved grænsen blev han stoppet, anholdt og sigtet for menneskesmugling. Hans passagerer var illegale flygtninge. Det mener kollegerne ikke, at chaufføren kunne vide. Derfor havde de i eftermiddags blokeret grænseovergangen her ved Padborg. Und wir hoffen, dass sich das ändert und wir hoffen natürlich auch, dass unser Kollege möglichst bald mit seiner Familie reden kann und möglichst schnell natürlich aus dem Gefängnis kommt, denn wissentlich hat er nichts falsch gemacht. Næsten 50 taxichauffører deltog i blokaden, der varede i 10 minutter. Grønlænderne skal til november stemme om udvidet selvstyre. Den grønlandske regeringschef Hans Enoksen kalder afstemningen for første skridt mod selvstændighed. Hans